hvad er det, det hedder? Vent, venligst. Ja, for at vide, at vi egentlig ikke har nogen igennem, som vi har regnet med, men jeg kan da fortælle jer nu, at det her fine herreur, det er blevet fundet. Det var godt nok bare lækker, at jeg fandt det ur her. Jeg kraftede mig lidt efter det overalt. Og den her maleri, ikke? Og det var faldet ned bag sofaen. Så du har fundet mange billeder? Ja, altså, jeg fandt hele min stue her forleden. Og alle de her uger, de lå også nede bag sofaen, og det der anlæg, eller hvad fanden det er. Altså, jeg tror, at grunden til, at alle de ting kan blive væk ind i min stue, det er, fordi jeg har enormt mange planter, som jeg plejer at gemme tingene bagved. For eksempel den her stol, den kan jo nemt stå bag en plante. Hvad er det der? Det er noget, der stod bag en plante, eller røg ned bag sofaen. Hvorfor? Anden kan jeg faktisk ikke sige. Jeg kan ikke huske, når jeg har købt det, eller om jeg satte mig i det før. For lige at vide i min øresnegl, at der er orkan på vej. Det kan være, at du vil fortælle videre om det. Det kan du tro, jeg vil, Bettina. Tak skal du have for det. Vi havde det sjovt meget mere lige før. Vi sad og fortalte en anden joke. Var det ikke en joke, Brian? Eller...